Hej og rigtig hjerteligt velkommen til. I dag der dykker vi ned i noget ret fascinerende, nemlig psykologien, der ligger bag et rigtig godt og brugervenligt design. Vi skal simpelthen prøve at afkode, hvorfor nogle brugerflader bare føles helt rigtige, mens andre kan være en kilde til konstant frustration. Og vigtigst af alt, hvordan I kan bruge den her viden til at bygge meget bedre software. Prøv lige at tænke efter. Har du ikke prøvet det der med at åbne en helt ny app, og du ved bare med det samme præcis, hvor du skal trykke? Eller måske endnu mere sandsynligt, det stik modsatte, hvor du sidder og kæmper med at finde en helt simpel funktion. Den følelse, den kender vi jo alle sammen. Og for jer som kommende udviklere, er det her altså helt centralt at forstå, hvad er det lige, der skaber den kæmpe forskel. For det er nemlig ikke tilfældigt, når et design er godt. Slet ikke. Det er et bevidst valg, som er bygget på nogle helt forudsigelige principper for, hvordan vi mennesker opfatter verden visuelt. Det handler i bund og grund om at designe i overensstemmelse med hjernens egne spilleregler. Og det er netop de her spilleregler, vi skal tale om nu. Man kan faktisk tænke på gestaltsprincipperne som hjernens indbyggede genveje. Altså de metoder, den bruger til lynhurtigt at skabe orden og mening i alt det, vi ser. Kernen i hele gestaltteorien er faktisk ret simpel. Vores hjerner er, kan man sige, programmeret til at se mønstre og hele objekter, selv når de kun består af enkelte, separate elementer. Vi ser simpelthen skoven, før vi ser de enkelte træer. Og det her er altså ikke et eller andet nyt, smart påfind. Nej, vi skal helt tilbage til 1920'erne. Her satte en gruppe tyske psykologer sig for at forstå, hvordan vi mennesker egentlig finder mening i alle de kaotiske visuelle indtryk, der omgiver os. Og deres arbejde, ja, det er i dag en grundsten i alt, hvad der hedder godt design. Så lad os da se på, hvordan vi kan bruge de her næsten 100 år gamle psykologiske principper til at bygge meget bedre digitale produkter i dag. Nu gennemgår vi de allervigtigste principper med nogle helt konkrete eksempler. Okay, vores første stop er et af de allermest simple, men samtidig også et af de mest kraftfulde principper overhovedet. Nærhed. Det her er så simpelt, men det er så effektivt. Altså, bare ved at rykke ting tættere på hinanden, så fortæller vi hjernen, at de hører sammen. Helt automatisk. Tænk på en hvilken som helst formular. En label, altså teksten, brugernavn, og så selve feltet, hvor du skal skrive. De er jo altid klumpet sammen, ikke? Fordi de er en gruppe. Det er rent og skær nærhedsprincippet i praksis. Okay, så fra at gruppere ting baseret på, hvor tæt de er, så lad os gå videre til det næste princip. Det handler om genkendelighed, nemlig lighed. Vores hjerne er grundlæggende doven. Den elsker genveje. Når elementer ligner hinanden, ligesom de her prikker, så antager vi helt automatisk, at de hører sammen og har den samme funktion. Tænk over det. Alle links på en hjemmeside er typisk blå og understreget. Alle køb nu-knapper er måske grønne. Det er jo lighedsprincippet, der ligesom visker til brugeren. Hey, de her ting gør nogenlunde det samme. Og nu til et virkelig smart princip, som vores hjerne bruger hele tiden, uden vi overhovedet tænker over det. Lukkethed. Er det ikke lidt vildt? Hjernen elsker simpelthen at fuldende billeder. Vi ser jo en cirkel og en firkant her, selvom de slet ikke er tegnet færdige. Det her trick bruges konstant i logodesign. Tænk bare på WWF's Panda. Vores hjerne udfylder helt selv de manglende linjer for at skabe den form, vi kender så godt. Det sidste gestaltprincip, vi kigger på i dag, er et, I ser absolut overalt i moderne webdesign. Det hedder fælles region. Hver eneste gang du ser information samlet i et kort eller i en boks med en lille ramme omkring, ligesom her, ja, så er det fælles region i aktion. Det er en utrolig effektiv måde at signalere til brugeren alt, hvad der er inden for den her boks, det hører sammen. Det skaber øjeblikkeligt struktur og overblik på en side, der ellers kunne være ret kompleks. Og det her billede, det illustrerer jo på en ret genial måde, hvordan det hele hænger sammen. Nærhed, lighed, lukkethed, fælles region. Det er ikke bare isolerede regler. De er dele af et visuelt sprog, som vi forstår helt instinktivt. Ved at mestre dem kan I guide brugerens øje og gøre jeres design, intuitivt. Men okay, gestalt er kun fundamentet. For at bygge virkelig gode brugerflader, så skal vi altså lige have et par ekstra love med i vores værktøjskasse som udviklere. Den her er så vigtig. Vi skal ikke genopfinde den dybe tallerken hver eneste gang. Brugere har over tid opbygget stærke mentale modeller for, hvordan en webshop, en nyhedsside eller en app fungerer. Vores opgave er at udnytte de her konventioner, så vi skaber en velkendt og tryg oplevelse. Lad os lige tage et hurtigt kig tilbage i tiden. Kan I huske de her portaler som Yubi og Yahoo fra slut 19'erne? Det var jo et sandt bombardement af information.
I dag har brugerne et helt anden forventning. Vi forventer simple, minimalistiske og genkendelige interfaces. Jacobs lov er altså vigtigere end nogensinde før. Okay, nu bliver det en lille smule mere matematisk, men bare rolig, det er ekstremt praktisk. Fitts lov giver os simpelthen en model til at designe interaktive elementer som knapper og links. Helt kort sagt, større mål, der er tættere på, er hurtigere og nemmere at ramme. Og det her er så den helt konkrete checkliste. Gør jeres knapper store nok til, at man kan ramme dem. Placer gem-knappen lige i nærheden af det sidste felt i en formular. Udnyt skærmens kanter, som musen jo stopper ved, helt af sig selv. Og hold jeres layout konsistent. Det er ikke raketvidenskab, men det gør en kæmpe forskel for brugeroplevelsen. Okay, lad os lige samle trådene her til sidst. Vi har kigget på, hvordan hjernen helt automatisk skaber orden, og hvordan vi kan bruge den viden til at designe meget mere effektivt. Så, det allervigtigste at tage med herfra, det er egentlig ret simpelt. Intuitivt design opstår ikke ved et eller andet heldigt uheld. Det er resultatet af en bevidst proces, hvor man anvender præcis de principper, vi har gennemgået i dag. Det er et håndværk, der er baseret på psykologi og data. Og nu er det jeres tur. For al den her teori, den giver først rigtig mening, når I selv begynder at bruge den. Så tag principperne mere over i den Figma-øvelse, der venter, og prøv helt bevidst at bruge den til at skabe struktur og klarhed i jeres eget design. Og med de ord vil jeg egentlig bare lade jer med et sidste spørgsmål at tænke over. Næste gang du åbner en editor for at bygge en brugerflade, hvilke af de her principper vil så være de første, du tænker på at bruge? Tak for i dag.